Ja, altså, kæft for satan! Johnny? Det er ikke så holde ud, det her, mand! Kan vi tage det sådan, Johnny? De råber og skriger hele tiden. For satan! Når du råber og sparker til skraldespanden på den måde, så bliver jeg bange for dig. Er du vred på mig? Så kæft for satan! Jeg skal ikke vred på dig, mand. De der abekatte, mand, der bare hylder og skriger hele tiden, mand. Jeg kan ikke holde det her ud, mand. Johnny, hvad kan jeg gøre for dig nu? Lige nu. Er der noget, jeg kan hjælpe dig med lige nu? Han skal kraftedeme skynde sig lidt nu, mand. Han kommer meget snart. Nej, jeg kommer frivilligt, mand. Johnny, er der noget, jeg kan gøre for dig, mens vi venter? Giv mig et eller andet, mand, så jeg... Hvad kan jeg give dig, Johnny? Det er solid. Rohypnol. Eller en bajer. Medicin kan du tage med lægen, når han kommer snart. Men en håndcigaret? Er det fændig cigaret, mand? Det er sgu også det eneste, I farer rundt med hele tiden. Stik mig en smøg, hvis det er det eneste, mand. Jeg finder en cigaret til dig, Johnny. Hvis du sidder her, så finder jeg en cigaret til dig. Så hent dig den smøg, mand, i stedet for bare at stå der og... Det gør jeg. Kæft op. Altså, kæft! Vi står en askebæde her. Var det godt med en cigaret, Johnny? Ja, det er okay. Det er godt. Hvad fanden? Johnny! Se på mig! Johnny, se på mig! Johnny!